Hej folkens, velkommen tilbage til Beyond Reality med Robin Kai. Jeg var lige ved at sige Feed the Beast på Robin Kai igen, og mit webcam er gået i stå, og det er hele min skærm også. Yep, sådan der. Bare, ja, nu virker det. Anyway, jeg ved ikke, der er nogen før engang, man har sagt, at min stemme godt kan være lidt væk fra min mundbevægelser, og det kan være lidt på grund af webcam lag og sådan noget, og ja, det er irriterende, men det er ikke noget. Hvis det sker, så har jeg ikke tænkt mig at gøre så meget ved det, fordi det er det der med. Helt ærligt, det er jo ikke meningen, at det der, man skal sidde og se på, kun er mig. Det er jo meningen, man skal sidde og se på, hvad det egentlig er, jeg sidder og laver også. Så derfor gør det ikke så meget, hvis det er en lille smule bagud. Derfor ikke gør så meget op i det, ikke? Det går nok. Men jeg har fået lavet alle ressourcer, vi skal bruge for at lave den her extruder. Tror jeg da. Så jeg har siddet og arbejdet lidt på det siden sidste episode. Yep, der har vi den. Så nu har vi en extruder, så vi kan få lavet de fleste tingene billigere. Og I kan se, jeg har fjernet kablet, tænker nok. What the fuck, Robin, hvorfor du fjernet kablet? Det er fordi, jeg fandt ud af, at kobberkabel har, der står loss per meter. Hvor meget ampere man mister åbenbart. Du mister 4 EU volt. Jeg ved ikke rigtigt, hvad det er, men jeg gætter på, at EU volt, det er det er så meget, som der står deroppe i toppen. Med andre ord, den vil miste 4 ud af 32 per meter. Så i den der over vil den faktisk miste 8. Det er rigtig meget. Og så har jeg fundet ud af en ting. Tændkabel har kun et tab på 2. Så det er langt bedre. Og så har jeg fundet ud af, hvis du prøver et rubber sheet på, så har den losse 1. Så mister vi næsten ikke noget, hvilket er rigtig dejligt. I stedet for, at vi ligesom, lige nu mister vi faktisk rigtig, rigtig meget af det, vi producerer. Godt, nu har vi også extruderen. Og til den mangler vi så en et extruder shape. Vi mangler sådan en skal se her. Vi skal have den til rubber barne og til rubber sheet. Og så dem skal vi bruge en plate extruder. Og så skal vi bare bruge en raw shape plate. Åh, det koster også bare lige med stål, ikke? Sådan like, mæh. Jeg har også lavet et ekstra coal boilers, fordi der var ikke nok af det. Jeg sad hele tiden og manglede steam. Hvilket også betyder, hvad det næste skal gøre, jeg skal lave, som jeg har fået fundet på, jeg skal lave. Jamen, jeg skal så også bruge en wirecutters, og helt til skulle jeg bruge wirecutters til den der del der. Jeg kan nok se, jeg har givet mig selv nogle items på et tidspunkt. Jeg gav mig selv sådan en wirecutter, bare for at teste, om det var den, man skulle bruge. Og den blev smadret instant, fordi den breakede med det samme. Men lige nu er det ikke den her, der er problemet. Basic steam turbine overhovedet, den laver rigeligt. Problemet er, at vi ikke har nok steam. Det går alt for hurtigt med, at det forsvinder. Nu er det rigtigt, jeg har taget den der fra. Måske skulle jeg lige sætte den på igen. Fordi at Der er bare ikke ret meget steam i den her, så jeg vil rigtig gerne prøve at gøre lidt ved det. Og eventuelt bruge Big Reactor modden til at lave en reaktor, der laver RF og steam. Vi skulle faktisk lave rigtig, rigtig meget steam, sådan en reaktor. Og det smarte er, at de kan vist som sådan ikke eksplodere Big Reactors'ne. Det eneste, der sker, det er, jo varmere de er, hvis til en vis punkt, der begynder de at lave mindre strøm. Og jeg er ikke så, det gør mig ikke så meget, hvor meget RF jeg får. Altså så kan vi bruge det her yellowium til som fuel. Og det ville være super nice, hvis vi kunne bruge det til at lave varme, så vi kan lave steam. Som der går rigtig hurtigt, så vi bagefter kan have en masse steam turbine, så vi kan få en masse strøm. Det kunne være meget fint. Så bum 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 bum, vi skal have lavet den der om til sådan de der dem så der, så hvis vi tager, var det fil og hammer? Ja. Og så skal vi have lavet sådan en plate shape. Så skal vi se. Har det den der? Nej, det er en mold. Okay, der er forskel. Så til det, der skal vi så bagefter bruge et sæt wire cutters igen. Ved du hvad? Og den her gang laver vi wire cutterne ud af stål, så det går lidt længere tid, før vi skal til at erstatte dem. Så skal vi lave en 3 steel rod. Så skal vi lige lave en steel screw. Sådan der.
Og vi skal bruge 3 steel plates, hvis jeg husker rigtigt. Det er dejligt igen. Slask plates. Men I kan så se her, hvor meget steam I bruger. Den er den... Det går ret hurtigt, den er... Jeg har så sat speed upgrades på den og sådan noget, men... Nå. Ja, spillet crashede der, det ved jeg ikke hvorfor. Det ser bare... Så, game crash. Nice. Nå, så lige tilbage lige om lidt. Eller om lidt om lidt. Det tager omkring 5 minutter for modpacken at starte op, så... Be right back om 5 minutter. Så, tilbage igen her. Og jeg har fået lavet mine wirecutters, og så burde vi kunne få vores extruder på place. Så at nu er det en plate til vores extruder shape. Så hvis vi lægger den i extruderen, lægger vores rubber pulp i. Wow! Hey, yay! Se det! Mere det, vi gerne vil se. Sindssygt billige rubber sheets i forhold til det, vi havde før. Det ser bare lige... Whoops, så er det extruded. Det er godt. Det er rigtig, rigtig godt. Nå. Ved du hvad, det er egentlig nok med det lige nu. Det er faktisk en grund til, at vi har det som rubber pulp længere, så kan vi lige så godt bare få det extruded det hele. Det er jo super godt, og det bruger heller ikke engang så meget strøm, den her. Jeg tror virkelig, det hjalp, at jeg erstattede kablerne. Jeg tror ikke hjalp meget. Og det minder mig også om, i Big Reactor skal vi også bruge en del steel plates, så... Ja, se, nu begynder det at blive for meget for den. Nu begynder den ikke at kunne pumpe... Nu begynder den efterhånden at ikke kunne nå det med steamen, så... Nej, det gjorde jeg ikke! Jeg ved ikke, hvorfor man kan gøre det der. Hvad er formålet? Hvorfor skal jeg lægge en steel plate på toppen af den? Og jeg kan ikke tage den af igen! Den er sådan permanent på den nu. Kan det ikke gå lidt hurtigere med at overføre liquid? Okay, der er nok. Godt. Jo, det gør der, og det går hurtigere med de upgrades der. Godt. Så har vi alle de her rubber sheets, så det er på plads. Ikke flere problemer med det. Nu skal vi se, at der er også rigeligt med fuel på lige nu. Du kan se, vi har ikke nær så mange charcoal længere, og det går ret hurtigt med, det forsvinder. I takt med, at vi får lavet alt det andet her. Men noget af det, jeg rigtig gerne også vil have lavet, det er fordi lige nu, der har vi jo ikke så meget igen. Der er efterhånden rimelig fyldt heroppe, og samtidig med, der er rimelig fyldt heroppe, så efterhånden, så kunne jeg godt tænke mig at lave den der, selvfølgelig den der Big Reactors ting, og... Det tænker jeg lidt heroppe. Jeg kunne stille den her. Men jeg ved ikke rigtigt, om det bliver en lille smule grimt. Og om jeg måske hellere skulle stille den nedunder. Og så have strømgenerationen til at ligge nedunder. Og med nedunder? Ja, you guessed it. Vi skal have lavet en underetage. En etage mere. Og til det, der vil jeg gerne bruge en filler den her gang. Så vi slipper for, at det tager så lang tid. Se, de koster næsten ingenting. Så hvis nu vi i stedet for, vi går ind og lige... op. Jeg har nu, jeg 100% skal bruge. Hvad er det nu, jeg skulle bruge igen? Det er sgu guldgear. Hold op, jeg har lidt guld egentlig. Jeg vidste ikke, jeg havde så lidt. Jeg troede faktisk, jeg havde mere. Vi skal bruge chest, og vi skal bruge et crafting table. Og jeg skal ikke bruge nogen e-mail. Det behøver jeg ikke have lige nu. Ro på. Jeg skal nok se din e-mail på et tidspunkt. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Garanteret bare sådan en, like, spam e-mail, Robin, vil du gerne tage mig med i min spam-serie? Sådan. Det er bare roligt, det er ikke sådan, min e-mail gør. Det er ikke sådan, jeg har en e-mail, der skriver til mig, hey, tag den med i spam-serien. Jeg tror, før jeg har haft én person, der faktisk sendte en e-mail til mig, det synes, der var nice til min spam-serie. Og jeg mener faktisk, tog den med, hvis jeg kan huske rigtigt. Nu skal vi have noget sort. Det er vel meget fint. Hvordan nu vi får farve ud af dem der?
Ja, vi skal bruge en pestle and mortar. For at lave sådan en, der skal vi bruge en kniv. Ej, come on. Hvor besværligt kan det være, ikke? Har vi ikke en anden kilde til noget old op, hvor de der creeper plants, de vokser godt nok hurtigt. De eksploderer nemlig en gang imellem, det er derfor, det er på den måde, de spreder sig. Hvilket vel ikke er så underligt, når man tænker på det creeper planter, ikke? Så er det sådan lidt, ja, selvfølgelig eksploderer de. Og derover der har vi en lille tos derover. Kan vi nemlig komme over lige og lige smæk den et par gange i fjeset. Og vi har også fuel derover, eller noget, vi kan lave en til rocket fuel derover, som også er rigtig, rigtig godt. Kom så her, små dimser. Kom til Robin, jeg skal bruge farve. Ja, tak. Hvad med den her squid plant? Åh, de kan også blive sådan til blæk. Nice. Nice. Okay, den havde en hat på. Okay. Åh, jeg fik en anden raw calamari, som er nogen bare den nok squid eller sådan noget. Godt. Det må være fint, er det ikke? Hvad kan en potion plant så give? Okay, den kan bare pink dye. Okay, så det er ikke. Jeg elsker den der effekt, bare. Bare sådan, i stedet for det eller andet, så er det bare, når de bliver lagt på jorden. Det var nice. Så. Og min rubber tree er så også plantet ud, men nu er rubber så ikke så stort problem længere, fordi at nu kan vi jo lave det så hurtigt, så det er dejligt. Faktisk noget af det, vi mangler lige nu, ikke? Vi mangler to ting, som der er sådan større ting. Vi mangler en del ting. Jeg burde faktisk skrive ned, hvad vi egentlig mangler. Jeg har en del ting, der skal laves. Altså, vi har stadig meget. Vi skal. Okay, ved du, jeg begynder at skrive det ned, imens jeg lige diskuterer det med mig selv, hvad det er, hvad der skal laves endnu, som der er vigtige ting, der skal laves. Okay. Den skal jeg så tæt på, den skal stå lidt længere væk, sådan der. Sådan der. Okay, lad os lige skrive ned, hvad er det, vi helt skal have lavet. Well, først og fremmest, vi skal have os under etagen. Underetagen er vigtig. Derudover så skal vi også have lavet en træfarm. Lige nu der bruger vi meget af vores vi bruger rigtig meget charcoal, og vi bruger det også stålgenerationen, så vi har brug for træ. Det er rigtig dejligt at kunne gøre det automatisk, i stedet for at jeg skal ud selv og smaske den med min dark axe. Så det vil være rigtig nice. Derudover vi skal også have lavet, der var en anden ting jeg også tænkte på, der skulle laves. Ja, vi skal have den der reactor, som der kan lave en masse dejligt steam og energi til os. Og selvfølgelig skal vi så også udvide vores Gregtech strømgeneration og så videre. Der er også andre ting, vi skulle lave. Jeg kan bare ikke lige huske dem lige nu her, men det er meget fint. Der allerede står tre ting nede på det her papir her, fordi især sådan noget som underetagen, den kommer til at tage lidt tid at lave. Vi skal også ud og få fat i noget mere guld og sådan noget. Jeg har næsten ikke mere. Jeg er ved at løbe rimelig meget tør for det. Skal vi se, har vi noget gul farve? Please sig, jeg har gul farve. Kan jeg lave sunflower om til det? Ja, godt, nice. Ja, så slipper jeg for at skulle gå hele vejen rundt for at finde det igen. Så har vi den mystical flower, der kan lige komme ned på Tania-delen. Og her har vi mad. Godt. Filler, har jeg det? Hvad mangler jeg? Jeg mangler garanteret ingenting. Det er garanteret bare den, der er besvær. Jeg manglede ikke noget. Så skal vi have nogle energy conduit. Skal vi have. Energy conduit. Netop. Dem har jeg ikke flere af liggende, tror jeg. Men havde jeg. Jo, jeg har en del conduit binder. Og jeg har faktisk en endelig conduit.
Og så er det conductive alloy, vi skal bruge. Ja, okay, det er mere end rigeligt. Det er fordi, den skal bare lige, den skal bare lige stikkes ned i numsen hernede, så vi kan... Jeg gør det sådan lidt grimt og bare stikker den direkte ned i smasken på den. Ej, hvor er det nice, det der med, at vi kan se det der. Det er virkelig fedt. Fordi jeg skal alligevel lige... Først og fremmest lige gøre det plads hernede. Jeg ved ikke, hvor dybt... Hvor tykt jeg gør gulvet. Om jeg gør gulvet 3 tykt. Eller 2 tykt. 3 tykt vil bare give så meget plads. Det her, det er gulvet, er det ikke? Jo, det er gulvet. Det kan da være lige meget, at jeg ikke fjerner den, for den skal alligevel væk. Lad os gøre gulvet 3 tykt. Bare fordi, at det kommer til at hjælpe en del. Så kan vi jo gøre det, at i stedet for, at vi sidder her selv og miner det, så kan vi jo bruge vores fælder til det. Så, lad os lige se her. Okay, så... Den skal cirka gå... Eller lige nu kan jeg så lige meget. Lige nu skal jeg bare lige sætte dem her. Så hvis vi tager den her. 1, 2, 3. Så er det 3 tyk gulv. Så hvis vi lige tager den derned til, bare lige første omgang. Var det der for meget? Ja, det er virkelig underligt at have en jetpack nogle gange. Jeg forventer virkelig bare, at jeg bare trykker, og så flyver jeg. Okay, hvad er det lige meget, for den skal alligevel længere ned bagefter. Sådan der. Og så skal vi også have en herover. 1, 2, 3. Er det nok? Eller er det for meget? Det eneste er lige præcis det her tilfælde her, at det ikke er så brugbart med filleren, men det er mere bare for at teste og sådan noget. Sådan der. Åh ja. Det er rigtigt, den skal ikke hænge der. Den skal hænge her. Og det er ikke sådan, man aktiverer den. Det er sådan, man aktiverer den. Så kan vi have filleren. Yep. Så er der filler. Og den kan vi så bruge til at få fjernet det her område. Sådan fuldautomatisk. Så hvis vi lige tager noget glas. Sådan der. Og så skal den have strøm. Nå. Det skal man slet ikke længere. Okay. De har ændret den siden da. Det er også meget lang tid siden, ikke? Altså, når man tænker på, hvor gammel mine gamle modpacks de var i forhold til den her, så er der jo gået ufattelig lang tid. Ja. Det lyder som en eller anden støvsuger, det der. Hvis jeg skal være ærlig. Okay. Og jeg kunne godt gøre det smartere, men jeg ville bare gøre det på den her måde. Hvor blev den en? Den ligger så der. Hvad laver du dog derovre? Er det ikke den rigtige wrench, er det? Nej, det er det ikke. Jeg fjerner den senere. Wow! Hvad var det? Hvad var det for en effekt, der røg af den? Hvad gjorde den? Var det bare sådan... What? Er det itemsne, der fløj ud af den eller sådan noget, og så bare blev sådan en puff, fordi der ikke var... Fordi de ramte ind i loftet eller sådan noget? Det var i hvert fald godt, det der. Jamen, det er jo super. Så går det jo super hurtigt med det her jo. Så hvis vi laver det her til 1, 2, 3. Det er, hvor dybt der bliver. Det var ikke meningen, at jeg skulle smadre den der. Fordi det skulle den faktisk... Nej, det skulle den ikke. Hvor højt er mit loft? Eller mit selve? Det hele derinde lige nu. Lige nu er den hele 3 høj. Okay, så det er 1, 2, 3. 1, 2, 3. Går det smadre den her del selv. Okay, så den her del, den skal så smadres. Er det ikke 2 ud, jeg har smadret derinde?
Jo, det er 2 ud siden, så det er 1, 2, 3. Hvis vi sætter den der. Okay, det der, det er 1, 2. En. Det er to. Den skal faktisk lige en indad igen. Nu skal vi se her, laver det en. Hvad? Dum. Det er det to ind. Det er lige det der med at gøre det rigtigt, for jeg har ikke lyst til at smadre det alt for meget. Jeg vil gerne have det sådan nogenlunde ligner hinanden bagefter. Okay, det er i hvert fald i orden det der nu. Og så skal jeg bruge en marker nedunder, der går 3 ned. Eller faktisk 4 ned, fordi så kan jeg slippe for at lave gulvet. Så det er 1, 2, 3, 4. Perfekt. Og så bliver jeg nødt til at gøre det lidt grimt her og ødelægge lidt af mit eget gulv. Sådan der. Så sætter vi bare filleren. Zap it. Det kan jeg vel zap it. Hvorfor jeg sagde det, men I did. Kill me. Sådan her. Den der, det er lidt irriterende, jeg ikke har det der magnet mode på. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan tage det på. Så kan vi nuppe kablet her. Og det er også et dejligt fint sted, jeg lige har gravet op der, faktisk. Godt, den skal clear det. Jeg kan virkelig godt vide, hvorfor den gør det der. Men det virker godt! Det er det eneste sure. Den deleter ikke engang! Det var tydeligt sagt, det gjorde den. Jeg kan se, jeg får ikke items noget og sådan noget, men det gør ikke noget. Jeg har brug for det. Ah, den er gået 3 ind der! Derfor! Dammit. Fordi jeg tror deroppe, der går den ikke træn. Men jeg skal lige have lavet en elevator som det næste. Så jeg kan komme op. Jeg tror, vi har kommet til at cut en for meget her. En linje for meget. Jeg ved godt, det er noget fis, jeg faktisk stikker det til. Fordi jeg skal alligevel cut det ud på et tidspunkt. Men bare sådan, jeg vil rigtig gerne have, at de ligner hinanden. Rigtig gerne. Så det næste, jeg lige skal have lavet, det er bare én elevatorblok eller et eller andet. Så jeg kan teleportere op og ned, uden at jeg skulle stå der og bruge det der. Sådan der. Så skal vi også sætte den der. Lige om lidt. Så vi skal lige have lavet en elevator. Jeg har i hvert fald en enderpearl eller sådan noget. Jeg har lidt wool, så jeg har nok til at kunne lave en enkling. Og det er også nok til en enkelt elevator. Så kan vi komme op og ned, uden at jeg skal stå og rode med det. Sådan der. Og hvad gør jeg så? Jeg går op igen. Jeg går ned med den anden måde. Yep. Så bliver det også lidt nemmere at kopiere designet, som jeg har deroppe. Jeg vil gerne sådan kopiere det sådan nogenlunde. Vi kan se, der går fra midten af hullet. Hullet er lige... For hullet af går der... 1, 2, 3... Ja, der går faktisk 2, fordi jeg har egentlig bare lavet en fordybning i det. Så der er 2. Så har jeg kuttet hele kanten af der. Det var forkert. Det vil sige, den kant... Der har jeg kuttet af.
Eller er det det, jeg har gjort? Jeg tror faktisk ikke, jeg havde tænkt på, hvordan jeg ville gøre, hvis nu det ikke var en... En helt stor en, jeg lavede her. Okay. Så der kommer der til at være... Hernede af, der kommer der til at være marble. Så ryger der marble stairs på der, tror jeg. For at gøre det pænt. Og heroppe... Der har jeg... Gået ind af. Og de er... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 blokke. Hvad er de her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Godt, perfekt. Men så kan vi faktisk begynde at grave indad. Det er jo så simpelt. Så meget som I ved. Og jeg vil gerne, i den her lille del, jeg laver nu, der skal der gerne være en reaktor, så der skal gerne være rimelig stort. Faktisk er det dumt, at jeg gør det der, fordi der ligger allerede et powerkabel der, så det er meget nemmere, hvis jeg går ind og gør det her. Vi skal bare have det til at ligne det samme design, så er jeg glad. Godt, og så skal den her bare op i top. Sådan der. Op med mig, op til Dasse. Og ikke op med mig, op til Dasse, jeg skal lige tænde den der. Og så burde vi faktisk allerede kunne sætte filleren ned igen. Ej, hvor er det praktisk, vi har filleren, altså. Det er helt vildt praktisk. Det går så hurtigt. Se. Så ryger lige hele det der sted der. Nå, den smider. Den smider ting ned på. Aha. Ja, designet bliver da helt anderledes hernede. Det er da helt anderledes, end hvordan det er oppe ovenpå. Fordi ovenpå, der går... Ved mindre, at jeg får den her til at gå ud sådan her. Så kan jeg faktisk godt lave næsten samme design ovenpå, som jeg gør nedenunder. For jeg vil gerne have, at de minder meget om hinanden, men de skal ikke selvfølgelig være helt ens. Jeg tror jeg faktisk godt, jeg kan gøre sådan her. Så I kan godt se, hvad jeg håber, I kan se, hvad ideen er lige nu. Ideen er så bagefter bare at lave to sæt trapper her. Og så skal der selvfølgelig basalt bricks på gulvet her. Det er derfor, at gulvet er lidt... en lille smule flat lige nu. Det kan vi selvfølgelig også bare lige hurtigt prøve at fylde lidt op. Bare for syns skyld. Bare lige for sådan, så vi kan sådan mere visuelt se, hvad det er, vi er i gang med at lave. Kan vi lige prøve bare at smide en filler på her. Og give den basalt. Vi skal så godt have givet den bricksene, fordi vi kan selvfølgelig ikke lave det ud af den blå luft jo. Har vi basalt? Nej, jeg har faktisk ingen basalt bricks næsten. Jeg har det. Det er godt, jeg fik fat i så mange, ellers så havde jeg været en lille smule øv lige nu. Godt. Smid den bare blokken? Det var nice. Fuck, hvor er det fedt lavet det der. Det ser jo mega sejt ud. Det var... Hvem er det her, filler? Skal du ikke lægge noget i der? Nej. Sådan der. Nej, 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 nej.
Din skid. Hvad skulle det til for? Godt. Så er der faktisk lavet gulv hernede. Så den del er designet. What the? Hvorfor? Ødelægger de... nej. Nej, der er en grotte ved siden af. Nej. Så skal jeg stå og ret på hullerne, der kommer. Men ja, fordi jeg bliver nødt til at stå og fylde det ud jo, fordi der kommer, altså det hjælper mig selvfølgelig, at jeg ikke skal stå og smadre så meget væg, men... Ej, jeg har lige håbet på, at der ikke var det nede under mig. Øv. Ej, hvor prut. Nå, Robin er skuffet. Jeg havde så håbet på, at der ikke var en kæmpe stor grotte lige under mig. Som kommer til at stå og være et kæmpe problem lige om lidt, fordi så skal jeg sidde og fylde hullerne op hele tiden. Ligesom der skete i Tekken sæson 1, der skulle jeg også hele tiden fikse huller, fordi vi havde valgt at lave basen et dumt sted. Der er det ikke guld? Nej, det er yellow, right? Nå. Selvom jeg har faktisk brug for yellow. Tingene der, så... Jeg kan ikke se helt med over det. Jeg skal bruge det til den der reactor, der jeg skal lave. Men det... Kunne jeg være mere uheldig med, hvor jeg så har valgt at placere min base i det her tilfælde? Nå. Opsidasse med mig. Så må jeg bare fylde ud med cobblestone på et tidspunkt eller et eller andet. Bare bruge en filler og bare fylde hele det område op. Så det ikke bliver et problem. Der er også lidt marble og sådan noget. Vi skal nemlig bruge marble mere jo. Jeg ligger det, der er marble på væggene og sådan noget, så det har vi også brug for. Men jeg skal se, hvordan er designet til videre ellers. Her der har jeg det sådan, at... Den er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bred. Den her er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bred. Yep. Og den 9 bred, så er der en enkel lille fordybning derind. Godt, det. Som andre ord, den her... Det er lige der er en fordybning. Ja, der er der. Så kan vi bare lige lave den hurtigt. Den sidste, den skal stå der. Så kommer der nemlig, så har vi nemlig lavet selve hullet herinde, det hele skal være i. Tror jeg. Så der. Ja, jeg kan vel ikke stille fælderen der, for så sletter den vel sig selv. Gør den ikke? Please sig den ikke sletter sig selv, så bliver jeg altså lidt sur. Det er altså virkelig smart, det der. Perfekt. Så er det meste af den her nederetage faktisk sådan, den formen er lavet nu. Den har taget form, som man kan sige. Og noget af det, der mangler, det er de der det dekorative her. Det mangler meget. Jeg ved ikke, hvor meget marble jeg har, så jeg kan begynde at lave lidt af det. Det er meget lidt marble, jeg har. Så jeg undgår ikke at skulle ud og mine lidt og få fat i lidt mere marble. Hvilken der er en nemmere måde, hvorpå jeg kan samle marble op, by the way. Måske noget TNT eller sådan noget. Kunne være praktisk. Jeg har ikke så meget gunpowder, men... Jeg ved ikke.
Det må vi finde ud af. Der er så mange valg hele tiden. Og tage med det hele. Lige lægge lidt ting tilbage, fordi jeg fylder mit inventory op med crap. Nå, ved du hvad? Jeg vil gerne lige prøve at gøre det der med marble bare op i langs kanten. Og de her, de er lavet ud af en eller anden form for dekoration. Det er i hvert fald chisel. Jeg skal lige fatte den lige om lidt. Hvor har jeg min chisel hen? Chisel, den er der. Nå, chop. Der. Jeg tror nemlig, det kommer til at se fint ud, hvis jeg gør det. Jo, det er jo ikke sådan, man gør. Det er... Hvilke trapper er det, jeg bruger? Er det dem her? Jeg tror, det er dem, jeg bruger ovenpå. Så ideen er jo selvfølgelig at erstatte dem her med... Erstatte dem her med marble bricks. Eller sådan en normal marble blok her. Og efter det, så laver de der stairs, ligesom, lidt ligesom ovenpå. Bortset fra det, så kommer det til at se lidt anderledes ud, men det gør ikke noget, det ikke er helt det samme. Så skal vi også have lavet den samme form for hul her, som der er op ovenpå. Den skal være her. Sådan, så vi kan lave en underetage igen. Uden at det kommer til at se mærkeligt ud. Så kan vi se, så skal vi have de der stairs til at hænge sådan her. Se, jeg tror ideen er ret nem at forstå lige nu. Oh, det var ikke så særligt pænt det der. Men jeg håber, ideen er forståelig med, hvad det er, jeg helt præcis prøver at lave. Og jeg skal bruge mere marble. Men ideen er så bagefter bare at have trappen til ligesom at hænge ned på den her måde her. Og på den måde så ligesom få det til at give lidt mere mening, I guess. Og så skal der altså være de der kanterne der. Det er en kant. Herinde skal der være et rum. Der skal være et rum hertil. Et rum hertil. Vent, hvorfor er rummet 8 eller 4 højt? Er det ikke en fejl? Har jeg ikke kommet til at fail her? Rummet er højere. Oh. Men den er stadigvæk 3 tyk. Hvad gør jeg nu? Jeg har gjort den for tyk. Skal jeg flytte gulvet en højere op, eller skal jeg bare være sådan, åh ja, vi kan godt bruge en 4. Eller, fuck det, 4 højt, det er helt fint. Det kan jo sagtens bruge. Det er næsten bedre at have det lidt for højt, og have det lidt for tykt, end at have slet ikke noget. Så lad os bare gøre det. Bare lad den være, som det er. Nu som jeg har fået lavet det. Eller... er det det, jeg har prøvet at lave, eller hvad? Jeg tror godt, jeg kan se, hvad det er. Det er det... Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja, jeg skal faktisk bare lægge et lag heroppe ovenpå. Jeg har faktisk bare failet. Det var egentlig bare det, at loftet skal være. Så lige lægger sådan en brick der. Bare lige fylder det op, bare lige for sådan at vise, at nope, det her, det skal ikke smadres. Det der, det rummet. Den skal ikke smadres. Det der, det rummet.
Ja, så er det heroppe, at selve den der dekorative ting, jeg har derop, den også skal være. Så kan I se, så går den ligesom nedad trappen der, i stedet for ligesom derop. Ja, det er rigtig fint, det er rigtig fint. Og hvad skal vi så have lavet nu? Jeg skal have fat i marble til marble og det, så jeg kan begynde at bygge. Altså, så jeg kan begynde at få det til at ligne det, den skal. Men igen, om der er en nemmere og hurtigere måde at mine marblen på, end jeg selv står og går rundt og smadrer det hele. Det er det, som jeg egentlig gerne vil lige vil finde ud af. Ikke. TNT er vel en meget god løsning, er det ikke? Jeg ved ikke rigtigt, de her creeper plant. Jeg ved nemlig ikke, om jeg kan. Du kan jo nemlig få. Ah, det er kun en macerator, det er rigtigt. Du skal bruge en. Brr! Du skal bruge en dyr macerator, den officielle. Men du kan godt bruge en steam macerator. Okay. Der. Lad os lave en steam macerator. Det kan vi sagtens. Lav en steam macerator. Til en steam macerator skal vi bruge nogle små bronze pipe. Lad os bare lade være med. Vi kan også bruge extruderen, men meh. Ah, det er tændt, den har fået en plade på, så jeg ved ikke, hvorfor den har fået det. Jeg har virkelig ingen idé. Og hold da op, det begynder at blive mørkt herinde. Der er også bare mega mørkt i dag. Det er bare sådan en mega trist dag i dag. Mega trist. Nå, så kan vi være, fordi vi kan bruge de her creeper planes til at få gunpowder med. Jeg var lige ved at sige i starten, hey, vi snyder bare, ikke? Men så er det sådan lidt, like, ah, vi kan bare lave en maskine til det, så. Så tror jeg, vi lader være med at bare være sådan nogle snyder. Det lyder altså som om en eller anden støvsuger eller andet der. Det er helt ufattelig, hvordan den gør det så hurtigt. Godt. Så kan vi lige lægge det her på nogle af de her ting på plads. Vi skal have bronchen her. Den skal laves om. Det er ikke en large, vi skal bruge small. Vi skal bruge en bronze hole. Åh, ja, der skal der bruge flere bronze ting. Havde jeg mere af dem? Nej, det havde jeg ikke. Der er ikke noget med, der skal bruges. Nej, der skal ikke bruges bricks til, det er bare bronze, bare rent. Dem skal jeg lige have fikset 8 plates af. Det er virkelig dejligt, at vi kan lave dem på den her måde, i stedet for at spille det hele. Ja, det bare lige går og smide den her, så får vi dem til en fornuftig rate. Hvad kan den egentlig ellers gøre, for der er det der konfiguration lige med noget andet. Okay, det er sådan. Så det er lidt forskelligt, hvad den kan. Ikke igen! Hvordan får jeg det væk? Nej! Sag det tilbage igen! Hvorfor? Jeg mistede også en bronze, gjorde jeg ikke? Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg forstår det ikke. I don't get the point. Men nu har vi. Nu mister vi lige en bronche der på ingenting. Jeg ved ikke, hvorfor man kan gøre det der. Lige nu forstår jeg ikke pointen, men det kan være et eller andet med at sørge for, at den er stærkere, eller et eller andet, eller forbedre den på en eller anden absurd måde. Jeg ikke har nogen anelse om, hvordan det er, man gør. Eller hvad ideen i hvert fald er. Hvad? Det er en hammer. Sådan der. Så skal der pistons og 2 diamonds. Diamonds har jeg masser af.
faktisk sjovt. Diamonds er stadig ikke noget problem i den her omgang her. Jeg har masser af diamonds. To af dem. Og... du ser, hør de der creeperplanter der, de formerer sig. Det er rigtig godt, de gør det. Klokken er kun 2 lige nu, seriøst? Det er det der med, at jeg har stået mega tidligt op i dag. Det er sådan, at jeg stod op klokken 9. Ja, det er meget tidligt for mig at stå op klokken 9. Jeg plejer at stå op meget senere end det. Godt, så har vi Steam Maceratoren. Nå, den er mega langsom! Den er sindssygt langsom! Men nu er det ikke sådan, jeg har 50.000 creeper plants, så det gør ikke så meget, men... og se, det går da... se. Det er jo ærgerligt, jeg ved ikke rigtig, hvor nemt det er at automatisere de her creeper plants her. Produktionen af dem, det ved jeg ikke. Men kan se, jeg har allerede 19 seeds, og jeg kan plante nogle flere. De giver 3 per styk, så det er super nice. Så har vi... blup, blup, blup. Ja, de er altså rigtig gode, fordi det... væsentligt nemmere gud end gud at have dræbt 50.000 creeper og lege Mr. Badass på dem. Der er så stort træ, vi lige kan fælde. Jeg skal jo gerne have lidt mere... lige nu bruger vi jo stadigvæk rigtig meget charcoal som energikilde. Det er så dejligt det der. Jeg elsker det der med, at vi bare sådan, man bare kan se det der træ bare sige puh, bare falder ned, så der bare 50.000 planker lige foran fødderne på mig. Så er der bare 3 til mig. Sådan her. Og der er også et stort træ der, vi lige kan nakke. Så har jeg en masse trækul igen. Dejligt, den nåede lige præcis ikke at smadre de der træer ved siden af. Jeg hader, når den gør det. Så har man det der træ der sådan er halvt smadret, der bare står der og glor. Det ser så dumt ud. Det ved I nok også godt, at det har jeg lidt had til, at når folk de smadrer et træ i Minecraft, og så lader de bare halvdelen stå. Der er intet mere irriterende at se på, end sådan et træ, der bare står og flyver der. Det ser så dumt ud. Nice. Godt. Og vi har 143 wood på os, så det er rigtig godt. Så er der masser igen. Jeg ser en gunpowder. Nice. Nice. Har vi lidt sand, så vi lige kan lave lidt TNT. Så kan vi bare, altså indtil videre, vi også bare kan se, hvor godt TNT er. Til at vi kan til at få fat i det her med. Det kan være det mega elendigt. We got TNT! Jeg kunne også bare have lavet marble. Ja, okay. Jeg kunne også bare have lavet nogle trapper ud af det, men det er så alligevel ikke nok, vel? Godt, så skal vi lige have fat i en enkelt cobblestone. Så vi lige kan lave en lever. Okay, lad os gå ned og få fat i lidt marble. Det der sted der er nok lidt... ja, lige her, det er et godt sted. Eller det ved jeg faktisk ikke, fordi det er ikke så tykt. Okay, well, fuck it! Så, marbles og Robin. Det var godt nok dårligt, det der. Jeg fik næsten ikke noget. Jeg kunne lige så godt bare mine det der selv. Nå, så det ligner lidt, at hvis jeg gerne vil have marble, ikke?
Så den bedste løsning, det er, at jeg bliver nødt til selv at gå ned og mine det. Ej, jeg kan godt se, det tager lidt tid. Selvom hvis nu jeg fik fat i noget mere TNT, kunne det være, det var lidt en... bare sådan, at jeg bare kunne blive ved med at springe. Og måske få lagt det i en lidt tykkere mængde marble, I guess. Men ja, jeg skal bruge meget af det. Så det er problemet, når man sidder og begynder at vælge et design, som der kræver nogle bestemte blokke til at lave. Så begynder man lige pludselig at skulle stå og mine det og lede efter det. I stedet for, ligesom før, der brugte jeg jo bare... construction foam, og så bare malede det. Det var sådan rimelig nemt jo. Det var malet bagefter. Selvom jeg glemte så at male det i hele... Det med den der store bygning, jeg lavede, jeg malte det aldrig. Det var så dumt. Det der med, jeg lavede den kæmpe store bygning. Så maler jeg den aldrig. Den blev bare ved med at se mega dum ud. Mega kedelig. Det var måske sådan... Måske skulle jeg have malet den lidt og sådan noget. Åh nej, ikke det der fis igen, hvor den ikke kan finde ud af det. Ja. Det er dejligt, noget Minecraft gør det her. Så skal vi lige gå save og quit, og så gå ind igen. Og i det hele taget, så er vi også ved at nå slutningen af den her episode her, så det gør faktisk ikke så meget. At den kører lidt i ged. Jeg håber også, det faktisk er spændende nok at se det her, men jeg sidder og bygger og udbygger mit sted og sådan noget. Der er jo... rimelig meget arbejde i alt det her jo, så godt forstå, hvis I synes, det er en ærlig kæle i ved, at det ikke lige er så spændende, som I måske kunne synes. Det ved jeg faktisk ikke engang. Jeg ved slet ikke, hvordan alle jer derude har det med alt det her med, at jeg sidder og laver alle de her ting. Altså, indtil videre kan jeg da i hvert fald se, at der er sindssygt stor opbakning for den her serie. Altså, der. Nogle af episoderne har over, altså flere af episoderne har over 10.000 visninger. Det er helt sindssygt, det forstår jeg slet ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg har gjort bedre åbenbart den her sæson, end jeg har gjort de andre, fordi det går lynhurtigt, lyngodt og sådan noget. Men det kan så også selvfølgelig godt være, at der måske er mange af jer derude, der måske har kommet ind på min kanal, imens Feed the Beast for eksempel var i gang. Og så er det sådan lidt det der med, der er allerede 50 episoder, måske er det sådan lidt, så kan jeg ikke følge med længere. Ja, det ved jeg ikke. I don't know! Godt lige meget. Bare Minecraft. Det er ikke så vigtigt. Det er ikke sådan døden værd. Det er rart. Det er mega nice at kunne sidde og spille det her. Og bare sidde selv og hygge sig med det. Og så er der så mange af jer derude, der synes, det er mega nice at sidde og se på. Det kan jeg rigtig godt lide. Det er dejligt. Hvornår kan det ikke være dejligt, at folk godt kan lide at sidde og se det, som man selv bare synes er sjovt at sidde og lave. Men jeg sidder og laver det her, fordi jeg synes, det er sjovt. Så er det sådan. Det er ret nice. Så har vi de der trapper der skal laves. Og se, så kan vi lige bare lige... har jeg min chisel med? Ja, det har jeg. Så lige prøver at gøre sådan her, så kan vi carve dem. Jeg håber det er det rigtige design, by the way. Bare sådan, så jeg nogenlunde kan se, hvordan det her det kommer til at være. For ideen var så at gøre sådan noget. Okay, det er sådan lige meget, hvilken blok der er der, fordi der kommer til at ligge noget ovenpå anyway. Sådan der, og så skal den næste bare op have et lag, og så burde den her del... perfekt. Og det ser faktisk ret fedt ud, det der. Det er fordi, i stedet for at det er sådan en stor åben en her, så kommer det til at være det der trappeagtige noget der, for ligesom at ja, dekorere det lidt. I stedet for at det bare sådan, den bare går direkte ned og sådan bare flad. Som pancake. Jeg kan slet ikke engang huske, hvad jeg egentlig har brugt til at lave loft med. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg har lavet andet loft end ren sten derinde. Sådan der! Jamen, det ser jo fint ud, det der! Det ser jo ikke tosset ud. Og så skal den her en ned. Her skal der graves et hul. Jeg vil gerne efterligne det der oppe, så meget som muligt, som sagt.
Så vi skal have elevatoren faktisk en opad, og så heromme, der skal der være det der lidt sjove brick noget. Er det ikke den, der jeg har derop? Nej, det er en af de her to. Kan vi se, hvad det er for en? Det er dem, der jeg har. Så skal der egentlig bare det her hele vejen rundt om her. Og så skal det bygges op, og så burde det faktisk have lavet den del af etagen. Lige se, er det på den samme måde herop? Ja, der er nogenlunde den samme afstand, er det ikke? 1, 2. Og her der er der til den, og der er 1, 2. Det er det samme, er det ikke? 1, 2. Nej, der er et eller andet. Der er en forskel. Jeg har lavet noget galt her. 1, 2. Så kommer man direkte ned. Der er et eller andet galt her. Jeg har lavet en fail. Hvad har jeg gjort her? Jeg tror faktisk, det er, at det skal graves et step ned. Ja, jeg tror, jeg har failet. Øv. Ja, jeg tror, jeg har kommet til at fuck op med designet. Fordi vi kan se her. Her er der 1, 2. Og så kommer den her over. 1, 2. Nej, vent lige. Er det rigtigt? Jo, 1, 2. Så går der 3 op. 1, 2. 1, 2, 3. Okay, det er rigtigt. Det ser bare så småt ud, det her. Jeg tror bare, det er, fordi det er sådan helt frisk. Sådan noget. Det er sådan... Ja. Men det er rigtigt, det jeg har lavet der. Det er ikke forkert. Heldigvis. Jeg tror også, det er lidt for mange marbles deres, det der. Men nok om det. Eller, nu må jeg lige om det, ikke? Så kan vi lige lave den her del her. Bare sådan, så det begynder at ligne noget hernede. Det var faktisk ikke for mange stærre. Det var faktisk fin nok mængde. Så skal vi have elevatoren med. Og så skal vi lave det der, den samme platform, som der er deroppe. Den her lidt spøjs en her, jeg har fundet på. Sådan der. Så må jeg lige nøjes med, at jeg ikke kan lave den på alle sider lige nu. Og så laver vi bare lige indtil videre basalt bricks her. Fordi jeg har ikke nok wool, og jeg har heller ikke nok... Undskyld, jeg smadrede den der. Se der, sådan der. Det ser jo fint ud. Og så har vi elevatoren, og så kan vi... Wop, wop, wop. Nice. Jamen, hvad? Jeg synes, det er rigtig fint nu, og jeg synes også, at jeg skal til at sige rigtig mange tak for at se med i den her episode. Arf. Beyond Reality. Marabinkaya. Jeg vil lige sige Fit the Beast, men nej. Beyond Reality. Marabinkaya. Fordi jeg har allerede spillet længe igen. Hold op, det går så hurtigt. Ja. Det er også godt nok, så ved man også, at det er sjovt at sidde og spille, ikke så? Men ja, jeg vil egentlig bare sige rigtig mange tak for at se med, folkens. Og ja, see ya.